Kok TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Jeg tror, det bliver en hård og intens kamp med masser af fart og en god gang håndbold fra to gode hold. Så det er spændende, hvordan det ender, men vi er på hjemmebane, og jeg håber, at vi kan hive den hjem, så vi kan komme i finalen om søndagen. Ja, vi skal forhåbentlig få et godt samarbejde med forsvaret, så vi kan få nogle redninger og få gang i vores kontra, komme op og få lavet en masse mål, og hvis vi ikke lige får gang i kontra, jamen, så må vi se, om vi kan få vores etablerede angrebsspil til at fungere godt, så vi kan komme til nogle gode chancer, og ja, så forhåbentlig lige lave et par mål med dem.